Min billedmanipulation tager udgangspunkt i global opvarmning, og billedet kan anvendes i forbindelse med salg af elbiler, og det skal fremvises på den måde, at det skal være en plakat. Til mit billede har jeg valgt et strandbillede fra tripadvisor.dk, og isbjørnen den har jeg valgt for vgb.no, og pingvinerne kommer fra people.su.se, og solen den kommer fra ireneaslan.com. Jeg vil nu vise, hvordan jeg er kommet frem til det her billede, og hvordan jeg har lavet det trin for trin. Jeg vil nu skære isbjørnen til, så det kun er isbjørnen, der er på billedet og i isen bagved. Det gør jeg ved at klikke herop på lag først, og gennemsigtighed, og tilføje alfakanal, så baggrunden den bliver gennemsigtig. Herefter så tager jeg værktøjet til fri markering, hvor jeg så markerer hele vejen rundt om. Nu har jeg så markeret hele vejen rundt om isbjørnen. Hernæst så går jeg op i marker og trykker inverter og trykker herefter delete og fjerner så baggrunden. Herefter bruger jeg farveværktøjet for at klikke på baggrunden her, og så fjerner den farve, som er på billedet også andre steder. Det gør jeg så nu. Jeg har nu fjernet alt rundt om isbjørnen, og nu er den klar til at blive sat ind på stranden. Jeg gentager nu det samme med pingvinerne her. Jeg går først op i lag, sørger for at baggrunden er gennemsigtig, og herefter bruger jeg markeringsværktøjet til at markere hele vejen rundt om pingvinerne. Jeg har nu markeret hele vejen rundt om pingvinerne og trykker igen inverter, og så delete og fjerner baggrunden. Herefter bruger jeg igen farveværktøjet til at fjerne baggrunden, det jeg ikke skal have med. Det gør jeg ved at trykke delete og fjerner så baggrunden for pingvinerne. Jeg har nu fjernet alt det farve, jeg gerne vil have væk fra pingvinerne, så det kun er pingvinerne, der er tilbage. Og nu er de så også klar til at komme ind på strandbilledet. Jeg gentager nu endnu en gang processen og går op i gennemsigtighed, tilføjer alfakanal over i fritlægningsværktøjet og markerer hele vejen rundt om solen. Og herefter trykker jeg på marker inventar og fjerner så det resterende baggrund. Og herefter bruger jeg farveværktøjet igen og markerer det jeg ikke skal have med, og fjerner så baggrunden. Jeg har nu fjernet alt himlen og det overflødige af solstrålerne, jeg ikke vil have med, så nu er solen også klar til at komme ind på billedet. Nu da alle billederne er klar til at komme ind på stranden, vil jeg indsætte dem her på strandbilledet, og det gør jeg ved at trykke fil, åbn som lag, og så finder jeg dem heroppe. For eksempel vi starter med pingvinerne, og så kommer de ind på billedet. Og de er alt for store, så derfor bruger jeg skaleringsværktøjet, hvor jeg trykker på dem for at gøre dem mindre. Og gøre dem så mindre sådan her. Skalere. Og så kan jeg flytte rundt på dem med den her knap. Så kan jeg placere dem lige hvor jeg vil, og gøre dem mindre, alt efter hvad man synes, hvor store de skal være. Nu sætter jeg så isbjørnen ind ved at gøre det samme igen. Åbn som lag igen. Gå ind og finde min isbjørn, som er her, hvor den er klippet ud. Og så kommer den ind på billedet, og den er alt for stor ifølge min mening. Så derfor gør vi det samme igen og gør den lidt mindre. Sådan her. Og rykker lidt på den, så den kommer til at stå, som man nu vil have den. Nu sætter jeg så solen ind igen på samme måde. Åbn som lag. Finder min sol. Det er den her sol. Og den kommer ind på billedet. Så rykker jeg den lidt. Gør den igen lidt mindre, fordi den er rimelig stor. Så prøver vi lige sådan.
Rykker den op. Den ser fin ud. Og passer den til billedet. Jeg vil nu sætte noget tekst ind i bunden af mit billede. Og det gør jeg ved at klikke på A'et her. På billedet. Og så klikker jeg, hvor teksten cirka skal være. Udvider det lidt her. Og så kan jeg så skrive i det her. Jeg skriver så kør elbil og skål miljøet. Da det er en og kan så flytte den lidt op her. Nå. Det var ikke det, vi skulle flytte. Ups. Nu har jeg så lavet min åbenlyse manipulation med de ting, jeg synes skulle være på. Og jeg vil nu til at svare på de resterende spørgsmål, jeg er blevet bedt om at svare på. Det er, om jeg har anvendt algoritmer. Jeg har anvendt algoritmer til at ændre størrelser og placeringer på billedet. Jeg har blandt andet gjort isbjørnen solen og pingvinerne mindre. Og så har jeg ændret på deres placeringer på billedet, og så har jeg også skåret dem til, så de passer til. Jeg vil nu gøre rede for trelagsarkitekturen. Datalaget er selve filerne og læringen af disse. Det er, hvor man henter sit billede ned fra nettet og gemmer det på computeren. Og tilsvarende, når de andre billeder lægges oveni de andre billeder, og det gemmes. Logiklaget er et udtryk for transportlaget mellem datalaget og interaktionslaget. Og interaktionslaget er det, som kommer frem på skærmen, altså det du ser for eksempel lige nu. Jeg vil nu svare på spørgsmål 6. Et billede det præsenteres ud fra et antal billedpunkter, altså pixels, og antal af farver og dybde. Mit billede er 550 x 412 pixels, altså i alt 226.600 pixels. Og hvis billedet er i fuld farve, fylder hver pixel 24 bit. Der går 8 bit til 1 byte. Det betyder, at mit billede fylder 679.800 bytes, eller 679,8 kilobytes. Billedet kan komprimeres med og uden datatab. Ved datatab nedsættes antal af farver eller pixels. Der findes flere filformater til at gemme sine billeder i, blandt andet BMP, JPG og PNG, hvor den mest brugte er JPG. BMP, som også hedder Bitmap Picture, er et ukomprimeret, og det fylder ret meget, men det har ikke noget datatab, og det kan have op til 16,7 millioner farver. Og det billede, det gemmer ikke lag i billedet, og ja. Og JPG, som også er det mest kendte filformat, man gemmer i, som hedder Joint Photographic Experts Group. Og det er komprimeret, og det fylder mindst af de 4 formater. Der er flere forskellige formater, men det har et datatab, og det kan op til 16,7 millioner farver. Og det gemmer heller ikke lag i billedet. Og PNG, som er Portable Network Graphics, det er også komprimeret, og det fylder lidt mere end JPG, men det har ingen datatab, og det gemmer gennemsigtighed, men det gemmer ikke lag i billedet. Jeg har nu fundet et billede fra nettet, som er i samme kategori som mit billede, jeg har lavet, som handler om global opvarmning. Det billede, der er mest nyskabende her, det er helt klart det, jeg har fundet på nettet, fordi der er nogle effekter med som ilden, og det er sådan lidt mere animeret end mit billede. Da mit, det er bare nogle dyr, jeg har sat ind på en strand, og det er ikke så animeret.
Men der er også nogle ligheder, og det er, at de handler begge to om de samme ting, at om global opvarmning. Men forskellen er, at mit det er nok lidt mere gammeldags og lidt mere nemmere at lave, hvor det andet det er mere nymoderne og sådan noget. Jeg vil lige her til sidst vise, hvor jeg havde billederne fra på papiret, hvis man ikke lige kunne forstå, hvad jeg sagde. Så det er de hjemmesider, jeg har brugt. Det var så min billedmanipulation med en åbenlys billedmanipulation.